Hey folkens, jeg vil bare lige lave en video. Sådan her med jul og nytår faktisk, for sådan en glædelig jul og godt nytår. Jeg har ikke rigtig fået noget specielt i jul i. Hey? Nej, jeg ved ikke, hvor du er. Prøv at kigge. Nej. Hvad, vil du gerne i biografen? Men det er vi da godt. Hvad skal vi se? Ja, det kan vi da godt. Men kan du så ikke tage mine nøgler så? Jeg tror, de ligger ude i køkkenet. I kan lige prøve at komme med her. BB-8. Ja, køkkenet det er den anden vej. Vi ses.